Når tankerne går tilbage til ungdommen, mon så ikke navnet Sommerlyst dukker op blandt minderne. Stedet, hvor man måske fandt sin udkårne for livet. Ja, minderne er sikkert mange. Og de er jo det eneste, der er tilbage fra det gamle dansested Sommerlyst, som var beliggende på den snakke. Traktørstedet, som det hed dengang i 1800-tallet, har nok sin oprindelse tilbage i 1880'erne. Med sin smukke beliggenhed et stykke uden for byen, med udsigt over fjorden og havnen, er det nok startet i det små, med et voksende antal kaffegæster søndag eftermiddag. Omkring 1896 blev der tilbygget en veranda, og stedet fik da navnet Sommerlyst. Stedet var blevet populært at besøge, og 1899 blev der opført en udendørs musiktribune bagerst i haven. Det blev tradition for byens mange forskellige foreninger at holde jaresforsamling oppe på Sommerlyst. Og under 1. verdenskrig, når muligheden bød sig, troppede soldaterne, der var tjenestegørende i Aabenraa, op for at more sig et par timer. De var blevet klar over, at der fandtes pikke og af Sommerlyst. Da Sommerlyst, som det kom til at hedde efter 1920, blev sat til salg 1921, blev den nye ejer Fritz Støbner. Han havde været tjenestegørende på flyverskolen, der 1915-1918 lå ved Syhavnen, og som jeg synes lige vil fremhæves i denne fortælling. Mange husker ham sikkert badende hele året i fjorden, samt jævnligt løbende rundt i byens gader frem til sin død 1976, hvor han døde som 87-årig. Mange husker sikkert også denne replik udtalt af Fritz Støbner. Vil de komme ud af mit lokal? Først kører de sikkel i lokalen, og så bisser de i mine balmer. Ud! Helt ud på gaden! Jo, han ville have orden og fordragelighed i dansesalen. Sommerlyst har haft skiftende ejere igennem årene. 1964, da Ingvard Normann forpagtede stedet, foretog han en gennemgribende renovering af danserestauranten. Der blev lavet nyt dansegulv med stor scene til musikken, samt bygget en ny bar. Årsagen var den, at der var kommet øget skarp konkurrence fra det nye Havbunden under Grand Hotel samt Paradiso inde på Søndertorv, og ikke at forglemme Astoria omme i Slotsgade. Mange gode og velspillende orkestre har leveret underholdning gennem årene på Sommerlyst. Til de almindelige baller, samt ikke mindst de aftener, hvor der var bal for de unge på 40. Og hvor køkkenet leverede sat ål og smørbrød. Prisen for levende musik blev med tiden meget dyr og gjorde det urentabelt at afholde baller hver weekend. Så 1. juni 1976 sluttede den store musikalske æra for Sommerlyst. I 1977 omdannede 24-årige
Bjarne Kok stedet til diskotek. Det kom til at hedde Columbus og trak et helt nyt publikum til stedet. Om det nu var den populære pladespillermusik, eller om det var den topløse servering, der trak folk til at stå i det uvisse. Men efter 7 års forløb i 1983 blev stedet attersolgt videre til Finn Andersen, der ombyggede og gennemrenoverede dansestedet, samt ændrede så navnet til Black and White. Men allerede 29. november det samme år udbrændte ejendommen totalt og blev aldrig genopbygget. I dag ser det således ud. Bebygget med flotte rækkehuse. Men navnet Sommerlyst, det består dog stadigvæk.